Så jeg har et eksempel på, hvordan læring ser ud, og det kommer her. Jeg tror, hvis man skulle oversætte det, vi gør til sådan en skoleterm, så er det det, der hedder tværfaglig undervisning. Så vi kan for eksempel have, som man ser på billedet her, en opskrift. En opskrift, det handler både om samarbejde, det kan handle om at være madmodig, det kan handle om opbevaring af mad og nedbrydning af mad, det kan handle om biologi, om hygiejne, om madpyramide, om politiske interesser i, hvilken kost et samfund spiser. Det er selvfølgelig læsning, fordi det er en brugstekst. Så er der noget matematik i. Det kan være, at man skal gange en opskrift op eller ned. Så er der noget om sundhed, og der er noget om måleenheder. Så på den måde, så kan en lille bitte ting, som for eksempel det at følge en opskrift, det kan spredes ud på mange forskellige fag. Og det er meget den måde, vi arbejder på i vores hjemmeskole. Jeg havde engang en fysiklærer, som altid gik rundt med sådan en sweatshirt med det periodiske system bagpå, og så stod der er kemi i alt. Og sådan har jeg det også med læring. Der er læring i alt.